Meister. Kom nu, Holger. Kan du ikke lægge det ned? Hvad? Det er okay, det er okay. Nej, det er det ikke. Den stod derude først. Nej, det så jeg så ikke. Så filmer hun sgu da Anna. Filmer du? Det er min lillebror, der skal spille fodbold. Hey. Det er klassisk. Liva, hvis du pjatter, så tager jeg. Ja. Han er grøn og hvid, og det er OB, der er... Du skal holde dem stille og roligt, ellers er der ingen, der gider se det. Kom, Fjord! Hvordan zoomer man? Nu tager jeg den. Kom, Mathias! Vi kan så få en halv time. Nu! Kom, Like a dog, so woo. Godt, Oscar. Woo, like a dog. Mathias er der, ja. Ej, det var Kom synd. igen, Simon. Det er det rigtige. Nej, den var ikke på plads. Det var spændende at se det. Ja! Nej! Ja! Det var Oscar. Shut up, Pop. Åh. Flot, Simon. Kom hjem! Du skal ikke stå bank der. Ja. Afsted, Milan. Berat er der! Det er din, Berat! Okay, kom, Oliver. Nej, det er Oscar. Nej, det er Alfred. Nej, det er Alfred. Oscar inde på midten. Jo, undskyld. Det var der Oliver nu, men de er jo trillinger. Ja. Ja, det er rigtigt. Flot. Nej! Kom igen, Alfred! Kom, Oscar. Ind i feltet, ind i feltet. Sådan. Du skal ikke brokke dig. Får du det gule kort? Væk med den! Kom så, Oscar! Oliver!
Prøv at, Oscar, han er ude. Det er Alfred, der er den med nummer 4. Nej! Altså, Florian, ikke jeg. Godt, Berat. Alt godt lige stoppe op. Nej! Kom så, Florian. Godt. Spil den. Sådan, I kører bare med klappen. Kom nu, bare. Øj, der er frispark. Bare hug til den, Oscar. Nu skal man ikke slå det lidt. Altså, hvordan? Og lige hård nok. Men, Oliver har den. Og hvordan stopper man så det her lort? Lige der.